Nej, jeg ligger åbenbart i en vandpyt ude på gaden. Hvor er du hen? Ind i et eller andet lysort rum. Jeg ved ikke lige, hvor det er. Hvad? Hvad skete der i går? Det ved jeg fucking ikke. Vi kom til den der fest, og så var der en eller anden med sådan noget lyserødt halløj. Nå, jeg er ham der. Lyserød elefant.